stopper folk der på gaden? Mange gange, ja. Jeg siger til mange unge mennesker, at vi var dårligt født dengang. Det er 15 år siden. De troede, det var meget yngre. Så man må jo holde sig godt. Man kan ikke være blevet så gammel. Laver du stadig god timer? Absolut, ja. Laver du stadig flæskesteg med sprødsvær? Til den dag, jeg dør, ja.